Martin, først og fremmest tillykke med Aarhus Universitets Forskningsfonds PhD-pris 2020. Vi optager jo det her på Zoom, fordi du sidder indespærret i din lejlighed i Chicago et eller andet sted. Kan du lige kort fortælle mig, hvordan er situationen i Chicago? Jamen, situationen er den, at man helst ikke skal bevæge sig udenfor, medmindre man skal ned og handle på apoteket eller til lægen. Folk er ikke altid lige gode til at overholde det, men sådan er det jo en gang imellem. Prøv at fortælle mig, hvad er det, din forskning kort fortalt går ud på? Så jeg forsker i det, man vil kalde finansiel økonometri. Det vil sige, at jeg arbejder med at udvikle statistiske metoder til brug inden for finansiering. Og hvordan kommer man i gang med at forske sådan et emne? Jamen, det gør man ved en ren tilfældighed. Jeg havde en forelæsning i forbindelse med min kandidat, hvor jeg faldt i snak med en underviser efter forelæsningen. Og jamen, inden jeg havde set mig om, så endte han med at sætte et møde op med den person, der endte med at blive min vejleder på PhD'en. Så nogle gange er man bare heldig. Hvorfor er det et vigtigt område at forske i, efter din mening? Jeg tror, for mit vedkommende er det mere nysgerrigheden, der driver det. Altså, jeg er dybt fascineret af, hvordan de her markeder er organiseret, og alle de spillere, der nu engang, eller aktører, der nu engang er aktive på de her markeder, hvordan de agerer, og prøve at forstå det, hvor meget vi egentlig kan sige på baggrund af den data, vi nu engang har til rådighed. Så det er i virkeligheden bare nysgerrigheden, der driver det, og en lyst til selv at prøve at forstå, hvordan de her ting egentlig fungerer. For det er et utroligt komplekst område, og mange af de aktører, der nogle gange er aktive, er jo ikke særlig villige til at dele præcis, hvad der egentlig er, de har gang i. Hvad synes du, der er det mest interessante ved at være ung forsker anno 2020? Jamen, det mest interessante er nok det, at man får lov til at sidde virkelig og nørde med en problemstilling, som man er super interesseret i. Så i modsætning til måske arbejde i private, hvor drivkraften typisk er et eller andet deadline, man skal nå og have noget klar til, så er målet inden for den akademiske verden mere at opnå en dybere forståelse af en eller anden problemstilling, og så er det sådan set lige meget, hvor lang tid det tager. Det vigtige er, at man når frem til en korrekt fortolkning af virkeligheden. Har du et håb for din forskning? I første omgang at lande mig et job i den akademiske verden, men, så jeg kan få lov til at fortsætte. Men på sigt er det nok mere et spørgsmål om at personligt at opnå en dybere forståelse af, hvordan at de her ting fungerer, og være med til at påvirke den debat, der har været omkring, hvordan vi har organiseret de finansielle markeder. Det vil sige, hvorvidt de overhovedet skal åbne og lukke, eller om de bare skal være åbne døgnet rundt. Og den debat, der har været omkring, hvorvidt vi skal tillade de her computerbaserede handelsprogrammer at være aktiv på børserne. Hvordan reagerede du, da du fik meddelelsen om, at du var en af de 5 vinder af Universitets Forskningsfonds PhD-pris 2020? Jamen, jeg blev da selvfølgelig glad. Alt andet ville være fjollet at prøve at påstå. Men jeg havde jo fået en lille vink om, i hvert fald, at jeg var blevet indstillet til prisen for instituttet, og havde en idé om, at jeg havde en ret konkurrencedygtig profil på den front, men omvendt så bliver der hver år uddannet rigtig mange dygtige PhD-studerende for Aarhus Universitet, så man har aldrig sikret noget. I hvert fald, tillykke med den. Jo, tak.